İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Mellem. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Mellem. Mellem. Mod. Mod. Blok.
blok, blod, blod, blæse, blæse, sløv, sløv, en anden, en anden, publikum, publikum, kedelig, kedelig, hvad som helst, hvad som helst, alligevel, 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 undskyld, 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 sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på, pause, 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 lyset, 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 tal med, tal med, tal med, tal med, berolig, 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 kapital, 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 kaptajn, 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 omsorg, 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 alligevel, alligevel, undskyld, undskyld, sætter pris på, sætter pris på, pause, pause, lyset, lyset, tal med, tal med, berolig, berolig, kapital, kapital, kaptajn, kaptajn, omsorg, omsorg,
Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. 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 Dygtig. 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 Klatre. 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 Kyst. Kyst. Kyst.
Kyst. Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved.
Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Forsigtig. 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 Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Forsigtig. Forsigtig. Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Juli. Juli. Hule. Hule. Cirkus.
Zirkus. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig.
Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Dele. Dele. Dobbelt. Dobbelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom.
Også selvom. Nogensinde. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. Vær.
Vær. Vær. Elfte. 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 Forklare. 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 Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt.
berømt, fejl, fejl, favorisere, favorisere, befrygt, befrygt. Feber, feber, mark, mark, fylde, fylde, finde, finde. First, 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 first. Rette op, rette op, rette op, rette op. Etage, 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 etage. Følge efter, følge efter, følge efter, følge efter. Udenlandsk, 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 udenlandsk. Glemme, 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 glemme. Tilgive, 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 tilgive. Fjerde, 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 fjerde. Gewinst, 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 gewinst. General, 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 general. Først, først, rette op, rette op, etage, etage, følge efter, følge efter. Udenlandsk, udenlandsk, glemme, glemme, tilgive, tilgive, fjerde, fjerde. Gewinst, gewinst, general, general,
Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. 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 Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. Håndtere. Håndtere.
Håndtere. Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrerer. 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 Yderligere. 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 Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrerer. Frustrerer. Yderligere. Yderligere. Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. Historie.
historie, historie, ferie, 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 ferie. Ærlig, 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 ærlig. Lommetørklæde, lommetørklæde. Had, had. Høre, høre, himmel, himmel, tung, tung, skjule, skjule. Vandring, vandring, historie, historie, ferie, ferie, ærlig, ærlig. Et hospital, et hospital, et hospital, et hospital. Sulten, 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 sulten. Skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig. Gør ondt, gør ondt, gør ondt, gør ondt. Hvis, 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 hvis. Vigtig, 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 vigtig. Indfører, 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 indfører. Ø, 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 ø. Krukke, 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 krukke. Tilslutte, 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 tilslutte. Et hospital, et hospital. Sulten, sulten. Skynde sig,
Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. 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 Holde. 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 Køkken. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Doven. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Lige. Lige. Holde. Holde. Køkken. Køkken. Vær godt. Vær godt. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Doven. Doven. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse.
linje, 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 lyt, lyt, lyt. Lyt. Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. Masse. Masse.
Masse. Heldig. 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 Maskine. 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 Gæl. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Lægge. Lægge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gæl. Gæl. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. Sind.
Sind. Sind. Gugleb af. Gugleb af. Gugleb af. Gugleb af. Øjeblik. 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 Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig.
Bevæge sig. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Mest. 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 Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Mest. Mest.
Støjende. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Støjende. Støjende. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palæs. Palæs. Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. Perfekt. Perfekt.
Perfekt. Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. Skubbe.
Skubbe. Skubbe. Kvarter. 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 Hurtig. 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 Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Hurtig. Hurtig. Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs.
Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Forbi. Forbi. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe.
Rulle. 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 Rose. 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 Uhöflich. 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 Seile. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhöflich. Uhöflich. Seile. Seile. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. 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 Dem. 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 Tjene. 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 Flere. Flere. Flere.
Flere. Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skine. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skine. Skine. Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. Sæd.
Sæde. Sæde. Sjette. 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 Størrelse. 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 Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Spring. Spring. Søn. Søn. Glat.
glätt so so jord jord sick sick sell sell skræmt skræmt syvende syvende noget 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 et eller andet sted et eller andet sted et eller andet sted et eller andet sted snart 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 sur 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 plads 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 tale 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 brug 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 edderkop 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 spredet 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 ion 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 noget noget et eller andet sted et eller andet sted snart snart sur sur plads plads tale tale brug brug edderkop edderkop spredet spredet ion ion
Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. Sød. Svinge. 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 Bor. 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 Tage. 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 Smag. Smag. Smag.
smag, taxa, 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 underviser, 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 fortælle, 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 forfærdeligt, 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 in, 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 teater, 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 svinge, svinge, bor, bor, tage, tage, smag, smag, taxa, taxa, underviser, underviser, fortælle, fortælle, forfærdeligt, forfærdeligt, in, in, teater, teater, tyv, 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 tænke, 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 dette, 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 selvom, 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 igen, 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 mavepine, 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 kaste, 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 binde, binde,
Binnen. Binnen. Lille Piet. Lille Piet. Lille Piet. Lille Piet. Træt. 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 Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille Piet. Lille Piet. Træt. Træt. Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne.
Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig.
Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? Hvorfor? Hvorfor?
Hvorfor? Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu.